Og så står du i vejen. Prøv at nu kan man ligesom også sige, sværhedsgraden er nok ikke så stor lige nu. Det er godt. Det er godt. Okay, klar? Det var lidt. Sådan. Vi er klar? Herovre jo. Nej! Der! Nej! Og det lykkedes. Nej! Sæt den mere samlet. Jeg prøver at sætte det i klump. Det gør det, filmer mig. Hvor mange retakes skal han tage før det... For helvede, mand. Hvor langt skal jeg kaste? Lidt længere. Lidt længere. Det er så fucking sejt. Markus, det er gerne, der pinger på bordet. Ja, lige der på bordet. Ja, det er... Øj. Jeg er Mark Andre Top. Jeg hedder André og Top til efternavn. Original Park. Hold det er. Godt blowjob. Okay, Kasper. American. Kasper! Bare et fantastisk blowjob. Hvor det virkelig bare det er sådan blankt. Det er sådan... Altså... I det med... Det er sådan... Nej, jeg glemmer, hvad det er, jeg skal sige. Du vil gerne have et blowjob. Vil du sige din afsluttende kommentar, Mark?